i efter 6. Så er der evidens. Gør I det? Jeg damper kun, hvis det har været rigtig godt. Så det man siger, du damper aldrig. Det er det, man lige præcis. Ej, jeg damper Vi synes, det var så sjovt. Skål, Bent. Skål. De løber ikke. Der er noget herovre. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Vi skal fise snart i nat. Skål, lad os sige. Skal vi fise snart i nat, eller? Ikke det, så godt? Ej, skål. Er jeg på nu, Bo? Det ved jeg ikke. Hvor fanden går jeg min lighter? Det kender vi ikke noget til. Hvem er på her? Vi er alle sammen. Nu er du på. Den der lampe, ikke? Den er... Nu er du på. Den ligger en heroppe. Nu er du på spanden. Det kan du låne. Den er sgu alt det. Der på et eller andet. Gud, har du sådan en? Må du se, hvor vild den er? Ja. Ham kender vi ikke. Hov. Det er julemanden, der siger det. Ho. Han siger ho. Ja. Han har ikke fået noget endnu.